リカチュウ。Velkommen tilbage til Jørgen Spiller Pokémon Moon. Vi blev lige angrebet af en beauty her i sidste afsnit, så den må vi da se at få tæsket. Jeg har stadig lidt besøg af den her. Jeg har faktisk siden til. Det skulle være, at vi lige skal tjekke det ud. Nå, okay, så Beauty, hun er dum nok til at tage en græs-Pokémon frem mod vores søde lille Thomas, som giver den gas. Nu må vi se, om det kommer til at være et rigtig stort problem. Magical Leaf. Åh, det gjorde ikke meget skade, hva'? Peak Blast. Åh, lots of damage. Ah, skal du høre, at jo? Tusind tak, fordi I ser med. Som altid, efterlad et like. Det hjælper os rigtig meget. Hvis vi kan nå 200 eller 300 likes på den her video, så kunne det være blæret. Og tak, fordi I ser med. Det er sgu fedt at lave den her serie. Det er meget arbejde. Det skal I lige vide. Især fordi jeg selvfølgelig er så dum at lave. Inden midt i serien, så skal der være sådan noget Who's That Pokémon og alt sådan noget snask. Og jeg prøver at oversætte og alt det der også. Så jeg håber, I værdsætter det. Jeg kan ikke love, at der bliver sådan nogle lange serier med mig hele tiden, men jeg havde sgu lyst til det. Jeg havde rigtig meget lyst til at lave det her til jer og se jeres feedback og alt det der. Så I må sige, hvad I godt kan lide at se på YouTube, så kan det være, at jeg kan undersøge, om det er noget, jeg gider at lave en serie med. For jeg vil da gerne have et eller andet fedt på kanalen, som folk vil synes er fedt. What? Du ser der aldrig nogen... What? Har du aldrig set nogen, der tager en der står og venter på en bus før? Hey, prøv du at stjæle vores busstop? Hey, gå hen og find dit eget, ikke også? Okay, de er totalt op at køre. Det er det busstop, vi skal bruge. Vi skal op på toppen af bjerget, så vi vil meget gerne tage bussen. Offentlig transport er for vildt nogle gange. Det kan være, de tager rejsekort. Oh, by the way, rejsekort. Jeg hader rejsekort. Man glemmer hele tiden at tjekke ud. Eller, det ved jeg ikke. Jeg synes ikke, jeg glemmer at tjekke ud, men det gør jeg åbenbart nogle gange alligevel. Mega frustrerende. Kom så, Thomas, du kan gøre det. Okay. Peak Blast. Skal vi bare prøve? Jeg tror godt, den kunne... Den starter sikkert med noget Confusion. Ja, Confusion er ikke fysisk angreb, så... Okay, hvad siger du til det? Kom, Thomas, lad være med at ramme dig selv. Hold kæft, det er deprimerende, det der... Det her gøjl. Hvorfor er det egentlig ikke... Nej, det er fighting, ja. Det er ikke særlig effektivt. Aircutter. Er det fysisk? Det kunne det godt være. Nej, det er det ikke, fordi den står bare flagrer mod vinden. Okay. Men til gengæld gjorde det rigtig nas. Plus, det var kritisk. Fedt. Godt, Tomse Lomse. Vi kan godt bruge dig til noget. Hvad får vi ellers ud af det her lige nu? Hvad sker der her? Gigadrain! Det lyder voldeligt. 10 af dem. 75. Hvad kan den? Det er 40. Åh, det er vildt. Jeg overvejer lidt, om man skal dræbe Synthesis, fordi det kommer man altså ikke til at bruge. Der vil man hellere bruge en potion, ikke? Altså, det kan man erstatte med en potion. Men Mega Drain er kun 10 af dem. Det kunne være fedt, hvis man havde 2. Nu, det kan godt være, at jeg er fuldstændig... Ej, det gør vi. Vi kan altid bruge en potion i stedet for det. Og jeg fandt også... Ja, det har jeg sagt. Jeg tror, jeg har sagt, at jeg fandt ud af, hvor man kan få en sten til at udvikle Petilille. Så det kommer vi til. Bare ikke lige nu. Skal vi kæmpe mod flere? Dang, tabte jeg? Så bliver min homie nødt til at kæmpe mod dig. Sådan er livet bare i Team Skull. Stand up. Så man bliver nødt til at stå imod selv de stærke. Og så vi bliver nødt til at stoppe imod, op imod, selvom vi ikke gør det i lang tid. Jo. Okay. De koger mega meget, de her gutter. Og jeg taber bare vand ud over mit face her. Fantastisk. Okay, Mr. Grunt. Du skal ned. Langt ned. Eradicate er ude. Okay. Thomas kører. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Jeg fik ikke lov til at heal det, men Raticate laver rigtig... Okay, Rush Smash er godt nok super effektiv. Jeg tror altså, Peak Blast er bedre, både fordi vi har... Altså, han holder den der
ting, der booster flyvende angreb, så jeg tror altså, Peak Blast er bedre. Plus, at Raticate har det med at bruge fysisk angreb. Ja, Crunch er fysisk, så den bliver burnt nu. Ja. Altså, jeg vil, en ting, der vil være fedt faktisk i spillet, det vil være fedt, hvis det er nemmere at se, hvad der er fysiske angreb, og hvad der er sådan nogle... jeg har lyst til at sige magiske angreb, eller den blæser noget vind i hovedet på en, eller den kaster med bobler og ikke slår en. Sådan nogle ting gad jeg godt, at det var nemmere at se nogle gange. Jeg ved ikke, om det overhovedet betyder noget for dig, men det busstop vejer mere, eller lige så meget som en golem. Okay, de har åbenbart prøvet at gå med det. De er nogle mærkelige gutter, dem her. Jo, tænk lige på de der bus, dem der kører bussen. Altså, hvis vi tager det her busstop, så kan de altså alle sammen chille. Ja, okay, det er godt fyre. Okay, jeg er så meget over det her. Vi tager tilbage for at leve hos på vores mansion. De har jo meget et eller andet hus, de bare hygger sig på dem her. Nå. Natalie, og det er Kukui, der kommer der. Kæft, der bliver snakket meget lige nu. Hvad siger du, Kukui? Hvad ved du bare? Hvad der foregår? Er det som om, at der bare var nogle Team Skull Punks, som bare løb forbi mig i en anden, altså i en anden retning? Jeg vil ønske, at de vil tage tage udfordringen op mod den store league, i stedet for at lave problemer hele tiden. What? The League? Det er første gang, jeg snakker om det. Det vil du finde ud af snart. Bare vent, kossen. Men først... Så skal du op på Mount Hokulane, og vi bør tage bussen. Og det vil gå mega stærkt, for det er ligesom at tage en genvej. Så det gør vi altså bare. Yes, vi tager bussen. Fedt. Jeg elsker det her. Executor Express og velkommen ombord. Okay. De har en meget, meget, meget sikker track record. Okay. Så det er Mount Hokulane, der er observatoriet, vi skal ind på. Den her bus er mega sej. Bare de havde sådan et sted i virkeligheden, hvor man kunne køre med sådan en bus. Herover. Hvad vil du fortælle mig endnu mere nu, Kukui? Mount Hokulane er den anden største bjerg på Iola. Og det højeste. Ah. Er det andet bjerg? Nå, det er det højeste, må det så være. Tjek det ud, Natalie. Kan du se den store, majestætiske top derovre? Hvad siger du? Det er Mount Lanakila, og det er den højeste tinde på Alola. Bjergetinde. Det er et helligt sted. Og det er det tætteste, du kan komme på de legendariske Pokémons i Alola. Og den legendariske Pokémon af Alola, som siges at være genindstandelsen af månen, eller månens et eller andet. Det er rigtigt. Og på Lanakilas tinde, det er der, hvor jeg vil oprette vores Pokémon Liga. Så der er en Pokémon Liga alligevel på Alola. Og vi vil få alle dem, som har gennemført deres ø-udfordringer derop til tinden af Mount Lanakila. Og så vil de kæmpe mod de kahunaer og blive øernes ø-prøve-helt eller champion. Og jeg har altid sat stor pris på vores gamle traditioner her på Alola. Men det er på tide, at vi laver en kaptajn, som hele verden vil genkende. Det er tid, at vi får vores helt egne elite 4, altså 4 eliter, eller elite 4, og laver vores egen Pokémon Liga. Og så tænk på, at en dag, så vil børn i hele Alola være i stand til at gå fra at være på ø-prøven, og blive en verdens champ, en verdensmester. Og så vil vi have vores egen mester, som vi kan vise resten af verden med, og vise, hvad der er så specielt ved alolanske Pokémons og deres trænere. Yeah, så han er helt oppe at køre. Han vil lave hans egen Pokémon-liga. Og
jeg kan godt gætte på, at vi måske kommer op og prøver at kæmpe mod den der Pokémon Liga. Så det må I meget, I må lige følge med, fordi jeg tror, vi kommer til at møde dem senere i spillet. Vi skal lige have healet folk op her. Jeg sagde, at jeg ville udvikle min Pokémon her, min Pikachu, og det tror jeg altså, vi gør, fordi den får altså lidt tæsk. Sådan er det med Pikachu, den får altså lidt for meget tæsk. Vi har en Thunderstone, den siger vi use item, og så ser vi Robin Samse udvikle sig nu. Pikachu! Dum, bum, bum, bum. Er det en anden melodi, eller hvad? Nice. Og det her, det er den helt unikke Alola Pokémon version af Raichu. Og den ser sådan ud, at den står og svæver på sin egen hale, fordi den kan alle mulige psykiske angreb. Det er meget fedt. Hvad står der om den? Der kan I se, vi gik for at få Pichu til Pikachu, og nu har vi Raichu. Det er nice. Du er on fire. Hvad står der om den? Der står... Den bruger psykokinesis til at kontrollere elektricitet. Den hopper op på sin egen hale, og så bruger den psykiske kræfter til at løfte halen og bevæge sig rundt, mens den rider på sin egen hale. Så den bruger psykiske telekinetiske kræfter til at løfte sig selv, og så flyver den ellers rundt. Fedt! Kan vi vide, om den lærer... og den lærer automatisk psychic. Psychic er seriøst et af de bedste angreb i hele spillet, så det er sygt vigtigt, at vi har det nu. Jeg tænker, at Sweet Kiss, selvom det er nice, så kan jeg bedre lide at have Thunder Wave. Confusion er nice, men kan se allerede nu, mit held med Confusion er ikke det vildeste. Så jeg vil hellere bare have, at vi har noget Psychic. Det er vildt, den har Psychic. Psychic er så godt. Det er 100% accuracy, og det er bare, det gør nas. Altså, det gør bare nas. Godt angreb. Rigtig godt angreb. Især hvis Pokémon har høj special abilities. Hvem har vi herovre? Flere snak, mere snak. Hey! Du er stadig helt op at køre som normalt. Royal. Det er fordi det er ham. Kukui er gutten med masken, ikke? Hey Natalie, lad mig introducere dig for ham her. Det her, det er Molaine. Han ejer, eller han kører observatoriet heroppe. Og det er også ham, der... har styr på alle PC-bokserne, så han er ikke Hukulanis kaptajn. Men jeg var engang kaptajn, min maskerede ven. Det er Natalie, ikke? Tak fordi du kom hele vejen herop på Hukulina. Kom helt derop for at besøge os. Men vores kaptajn, Sophocles, er en meget, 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 meget travl ung mand. Han kalkulerer altid kometernes... vej rundt omkring festival, den som er hans Comet's Path, eller arbejder på en festival ting. Så jeg bestemmer bare, om du er kvalificeret til at tage prøven. Så det er ham, der gør det. Jeg vil meget gerne vise dig de prøver og udfordringer end træninger, som... Hvad? Are you glad to show you the skills of a trainer? Jeg vil meget gerne vise dig de skills, jeg har erhvervet som træner, og jeg har fået, imens jeg var på eventyr sammen med Kukui tilbage i for lang tid siden. Så vi skal lige teste ham her, vi skal lige give ham klø, og så skal vi få lov til at prøve at gå ind, og så finde ud af, hvad delen kan gøre, om hvad den her næste prøve er. Skarmory. Det er ikke så godt mod Thomas. Jeg tror, Thomas Steel Flying er godt mod Steel i hvert fald. Rock Smash er Fighting. Det er vist dårligt mod Steel. Og det er ikke rigtig dårligt mod Flying. Vi prøver lige en Peak Blast, fordi jeg kunne være, jeg ikke havde ret i det med Steel, men det er jeg ret sikker på, jeg har. Metal Claw lyder som noget, der er fysisk, så nu bliver den burnt. Det er fantastisk. Og så ser vi lige, om Peak Blast rent faktisk kan gøre noget, men jeg tror, det er not very effective. Det var det også. Så prøver vi altså at skifte til Raichu, og så håber vi på, at du ikke får tæsk, Raichu. Kom så. Kom nu. Det er faktisk lige før, jeg kunne finde på at bruge Psychic, bare fordi, at det gør nas. Metal Claw. Det er ikke super effektivt, vel?
Nej, det er det. Perfekt. Godt valg. Plus noget burn. Ej, det kan være, at et stykke spark er nok til at slå den ned her. Så vi prøver at bruge spark i stedet for. Hvad sker der nu? Okay. Yes, yes, yes. Ja, det er ikke særlig godt lynangreb, det der. Vi kan godt bruge, at den kunne thunderbolt eller noget lignende. Men det har vi ikke endnu. Burned. Jeg har heller ikke lyst til at bruge wall tackle. Jeg ved, om psychic giver mere skade. Når den withdrawet. Så er det måske meget fint, at jeg lige skiftede til psychic. Eller hvad? Ja, fordi thunder havde ikke ramt den der. Og det er heldigt. Det er ikke meget skade, hva'? Kan jeg vide, hvad den er? Den er ground. Hvad er den så? Den rammer. Jeg tror slet ikke, den rammer med nogle af de elektriske angreb. Vi prøver lige psychic igen, men jeg tror, den sucker punch. Okay, se. Der overlevede Raichu igen, bare fordi, at den havde lyst til at overleve for vores skyld. Vigtigt. Men jeg tror, vi er nødt til at ændre og skifte her. Vi skifter Pokémon til Thomas. Kan den ramme overhovedet? Petilis. Jeg tror, at Petilis får hurtigt tæsk. Der er faktisk Freja er dårlig mod den. Den får tæsk. Jan er dårlig mod den. Petilil er god, men har ikke så meget liv. Den er bedst at bruge med det samme. Thomas er måske en af det bedste valg. Vi kører lige med en Thomas her. Og håber, den bruger et eller andet ground-angreb, som ikke kan ramme den. Gør den det? Gør den det? Mudbomb. Ja. Oh, det er vigtigt! Så bruger vi altså noget peak angreb her. Sucker punch. Det er fysisk, så den bliver burnt. Der kan I se, hvor godt det er. Og jeg tror simpelthen, den slår den ihjel nu, fordi det der er rimelig voldsomt, det angreb. Perfekt. Det var en god switcheroo, den der. Okay, Thomas levelede op. Stats. Kom sammen, så levelede også op. Metang. Metang er mellemudviklingen af Metacross, tror jeg. Hvad har vi? Jeg tror faktisk, Petilil vil gå fuldstændig apeshit på den, faktisk. Det synes jeg, vi skal prøve. Den har også fået Giga Drain. Så har jeg ret i, det er mellem... Ja, det er mellemudviklingen. Det er en sygt god Pokémon. Den er så bananas, som når den er helt udviklet. Man kan fange dens første udvikling her lige i det her område. Og jeg har haft seriøst, og det er ikke for sjovt det her. Jeg har haft sværere ved at fange den Pokémon, end jeg har haft ved at fange nogle af de legendariske Pokémon'er i det her spil. Det giver ingen mening. Jeg fatter ikke, hvorfor den skal være så svær at fange. Det giver ingen mening for mig. Jeg har den i hvad hedder det? Omega Ruby og Alpha Sapphire, og den er vild. Virkelig en vild Pokémon. Jeg tror også, der er mange, der bruger den som sådan en competitive. Den virker i hvert fald sådan rimelig voldsom. Også med den. Den har sådan en mega udvikling, som også er ret voldelig. Det ser ud som om, at vi har den her. Den kommer ikke til at kunne give mere i skade, end vi kan få tilbage ved at dræne ham. Så vi prøver lige noget Giga Drain, fordi det er frækt. Okay, det er ikke særlig effektivt til gengæld. Det kan godt være, at jeg kommer til at skifte, men til gengæld er det ret fedt, at vi bare fuldstændig bare dræner den for liv lige nu. Og den er paralyzed, så det er godt, Petilil. Okay. Altså, lige meget hvad, så vil den ikke kunne slå os ihjel. Vi kører lige et par slag til, og så... Jeg kunne godt forestille mig, at den går rigtig nas mod andre. Men nej, det er ikke så vildt. Som jeg sagde tidligere, for nogle afsnit siden, så er der en item, jeg rigtig gerne vil have, som booster alt sådan noget drænings... altså drænings, forskellige dræningsattacks. Jeg tror, den er vild med Petilil. Jeg ved ikke lige, hvor den er til gengæld, så det må jeg lige finde ud af. Tør jeg at sætte Lasse ud her? Er det sådan, den skal æde et angreb? Hvis den ikke er paralyzed. Ej, jeg tror bare, vi fighter videre her. Jeg tror, vi har den. Vi tager den stille og roligt. Au, for det. Jeg tror, det var et godt valg, at vi skiftede...
at vi alligevel valgte Giga Drain og fjernede noget af det andet. Fordi det der, det er sådan, det er rimelig godt, at Petilil bare har to forskellige, fordi det er kun 10 angreb, at den har det. Jeg tror mod Elite Four, jeg tror, det ender med at tage Petilil med til Elite Four, fordi det er virkelig en Pokémon, der overrasker mig positivt. Freya kører ikke så godt, den har ikke overlevet sådan helt vildt. Virkelig ærgerligt. jeg ved heller faktisk ikke, hvorfor jeg skiftede ind til den, fordi jeg tror ikke, den er god mod Metang her. Og en super potion, okay. Jeg regner med, at vi stadig får heal. Ja, det får vi stadigvæk. Det virker. Det er egentlig også mærkeligt, at man aldrig har kunne se det på Pokémon, at det, at den har lige seed på sig. Jeg har vidt, altså den må være rock, den der. Jeg ved ikke engang, om Dark gør noget. Det tror jeg ikke, den gør. Jo, det er sgu super effektivt. Og den kan flinch, ikke? Au, gør det nade, Palle? Ja, okay. Det kan Freja slet ikke holde til, det der. Fint, gætter jeg på. Ja, men det bliver two-shotted, hvis den ikke er paralyzed. Vi skifter sgu til Jan. Jan kan lige komme ind. Han kan nok tage nogle... Nej, en bruger shoot, selvom jeg skifter. Åh. Og vildt angreb alligevel, det vidste jeg faktisk ikke eksisterede på den måde. Så selv om jeg skiftede, så bruger den på shoot, som så bare fuldstændig tæsker den. Jeg kan også bare bruge noget psykopat ildangreb, det tror jeg faktisk, jeg gør. Jeg tror ikke, det er godt mod den, men lad os da se noget vildt ildangreb her. Oh, se, den der omgik den et angreb også, fordi at, at den har så mange hjerter, den Pokémon. Så det er virkelig, virkelig godt i de her sindssyge fights at have... og have healet og givet nok bønner og sådan noget til sin Pokémon. Inferno Overdrive. Oh, de er vilde, de her angreb. De er så sindssyge. Okay, slap af med atombomben, altså. Så ned med dig med tang. Jeg tror, vi havde en tilbage, ikke? Og den fik også et critical hit. What? Vi havde vist en tilbage, som var rimelig skidt tilstand, som han brugte mod os. Okay. Petilil levelet også op. For mass experience. Skarmory. Det var den, der var tilbage. Jeg tror, vi keep battler. Jeg tror, steel er dårlig mod ild, så vi kan huske. Så jeg tror, vi... Og den er også burnt. Den er totalt i dårlig stand, den der. Ret sikker på, at ild er godt mod steel. Ja, det er det også. Perfekt. Jeg elsker, at de der Pokémon, de sådan lige kigger tilbage, når de sådan godt kan lide en. Så det, der er sådan mega mange fede små detaljer, de har spillet med Pokémonerne. Det ser ud som, at Kuhui fik en god træner med sig her. Fedt. Tak skal du have. Så vi klarer ham, så vi er klar til at komme videre. Well. Det ser ud som om, at du er kvalificeret til at prøve den her prøve. Ja, jeg tror, ja, hun var stærkere. Jeg tror, hun er stærkere, end vi var på det her tidspunkt, da vi var på ø-prøven, siger Kukui. Og en ting, navnet Kukui. Og en ting, altså mit navn, det er Kukui. Og hvad med den der maskerede royale, du taler om? Han vil slet ikke vedkendes, at det er ham, der er under den maske. Okay, Cousin, jeg er på vej tilbage til Mali Have. Jeg er sikker på, at Hav er i gang med at æde Malasada, ikke? Jeg vil være sikker på, at han kommer helt herop også. Så han skal lige være sikker på, at Hav finder vejen herop. Hav er altid lige lidt efter os. Den gut er meget interesseret. Den gut er altså lige så interessant som nogensinde, min gamle kammerat der. Velkommen til observatoriet, Natalie. Fedt. Tak for det. Tak fordi vi skal stå i vejen, når vi bare vil ind og prøve vores prøve. Du vil sikkert heller ikke heale vores Pokémon, så de skal lige ind og heales her. Og så er vi vist også ved at være der. De får lige noget heal her. Hapsen, snapsen. Ind der. Tusind tak, fordi I så med i det her afsnit. Det er en fornøjelse, som altid. Det var en ret fed kamp, faktisk. Vi prøvede lidt forskellige taktikker og sådan lidt af hver. Det er lækkert, når man gør det i det her spil. Efterlad et like, efterlad en kommentar, og så ses vi i næste afsnit. Hej! Tusind tak, fordi du så med. Hvis du ikke allerede gør det, så husk at abonnere på Spilministeriet. Og hvis du abonnerer, så husk lige at ramme den her lille klokke, så du er sikker på, at du får alle vores nye videoer.